Men da vi opsøger Bernstein i forbindelse med en konference i sommeren 2012, vil han alligevel godt kommentere på kritikken imod ham. Goddag Bernstein, velkommen til. Først om indlånsunderskuddet, der kom ud af kontrol. Hvorfor der ikke blev grebet ind over for det? Ja, det var der vel ikke instrumenter til at gribe ind for. Vi gjorde opmærksom på, at det kunne være risikabelt for bankerne, men det var først og fremmest bankerne selv, der havde ansvaret for at holde igen med udlånene. Gik I til regeringen og gjorde opmærksom på, at her var en situation? Nej, jeg udtalte mig et par gange på Finansrådets årsmøde. Altså, han skulle jo efter min mening kontakte regeringen og sige, for det første kræver jeg, at I strammer finanspolitikken, og at I griber ind for, at det kan ikke starte så meget boligbyggeri. Og hvis I ikke gør det, så tvinger I mig til at hæve den korte rente, og så tvinger I mig til at indføre kassebindingsregler over for indlån fra udlandet. Men er det igennem taler, der kommunikeres? Er det ikke en direkte henvendelse fra dig til en statsminister om, at nu er vi simpelthen ude og låne for mange penge til det her? Det kan landet ikke holde til. Der tror jeg, man skal altid passe på at være lidt bagklog, når man bagefter har den viden om, hvad der skete dengang. De taler Bernstein henviser til, hvor han kommer med advarsler til banker og regeringen, er dels i en tale i 2006, hvor han siger, selvom det ikke anses for det mest sandsynlige forløb, er risikoen for en skadelig overophedning af økonomien voksende. I 2007 siger han, at regeringen bør revurdere finanspolitikken med sigte på at tage presset af økonomien. Hvis man læser de ting, som Nationalbanken og jeg sagde på det tidspunkt, så mener jeg sådan set, at vi har gjort opmærksom på de forhold, som der skulle gøres opmærksom på. Men er det ikke nok at sige det ved taler, hvor regeringsrepræsentanter sidder nede blandt tilhørende og hører det, der bliver sagt fra statens nationalbankdirektør? Nej, det mener jeg ikke, men han skulle jo have helt anderledes efter min mening sat tommelskruerne på regeringen. Bernstein får ikke bare kritik for sit manglende indgreb over for bankernes store indlånsunderskud, men også for ikke at reagere på boligprisernes himmelflugt. Fra 1999 til 2007 stiger boligpriserne med næsten 70%, og der begynder at komme mere højlydte advarsler fra flere og flere økonomer om, at vi har en boligboble, som kan udvikle sig og blive farlig. Den risiko ser Bernstein ikke. Nej, ikke en boligboble i den forstand, at boligpriserne skulle falde sammen som en soufflé. Du sagde også under perioden, at vi ikke havde nogen boligboble i Danmark. Det viser sig jo ikke at være rigtigt. Så hvorfor sagde du det? Det der med bobler, det er altid nemmere at se bagefter, om der er en boble. Jamen igen, du er jo anbragt i en position, hvor du gerne skulle kunne hjælpe landet, når vi står. Ja. Men igen, det der udløser altså en boligboble, effekten af det er, når økonomien kommer ud af trit, når der kommer for meget gang i økonomien. Og som jeg nævnte her før, så advarede Nationalbanken mod den overophedning af økonomien, som skete i 2006. Tidligere har det været kutyme, at nationalbankdirektører direkte har sat det på dagsordenen på møder med regeringen, hvis de ønskede at stoppe eller lægge en dæmper på den økonomiske udvikling. Men Bernstein går altså ikke til statsminister Anders Fogh Rasmussen. Jo, men altså, du skal jo gøre det klart, hvis du skal være rådgiver, så skal du gå op, hvis du skal gå op mod en regering. Det kan ikke altid være lige behageligt. Du skal turde det. Og jeg ved ikke om, nu kan man ikke se bort fra, at den nuværende nationalbankdirektør, han kom fra statsministeriet under Fogh. Bernstein og Anders Fogh Rasmussen kender hinanden særdeles godt. Før Fogh udpeger ham til nationalbankdirektør, arbejder Bernstein i statsministeriet som en af Foghs nærmeste rådgivere. At være kritisk over for den regeringschef, som du tidligere var departementschef hos, jamen, det kan være svært, at nogen der vurderer. Ja, det ved jeg ikke, hvad de har det med. Altså, jeg har været departementschef i 22 år, så jeg tror nok, jeg har haft mulighed for at have lært til at sige fra. Måske bedre end de fleste. I en økonomi som danske, det tager der meget lang tid at genoprette, ligesom det tager for lang tid, og også tager lang tid at ødelægge det. Og det er der mange mennesker, der nu kommer til at betale en høj pris for.
via arbejdsløshed, via konkurser. Så det her, det er jo faktisk til at græde over. Det er klart, at man sidder selvfølgelig en gang imellem og evaluerer lidt på, og kan det her fortsætte? Men havde ikke troet, at stoppet ville blive så dramatisk. Altså, det var jo fuldkommen dramatisk. Peter Nordvig mister de